Hej og velkommen til endnu en video her på kanalen. Her i går, der kom min overbo ned, og jeg skulle sige, der var omkring 4 eller 5 det er om eftermiddagen, hvor han lige sagde, at jeg så var velkommen op ved ham, fordi han så havde et par venner, der kom. Altså desværre var det så en af venner, der så ikke kom. Men så jeg var sådan stadigvæk sådan lidt skeptisk og tænkte på, okay, jeg kunne lige så godt prøve at tage chancen, fordi altså okay, fordi vi har da nogle gange snakket, når vi mødtes med dem, ellers så kender vi ikke hinanden. Men så løbet af aftenen, så fandt jeg så faktisk ud af, at på mange områder er vi faktisk, så er vi sådan en smule ens, og vi er sat bare hygget bare hele aftenen, ikke? Altså, og de synes også selv, det var skide hyggeligt. Vi satte og spilte Maja, og vi satte og spilte løgn i det med de der fire tagninger, og så på et tidspunkt, så var det ham vennen, fordi han var eddermame utrolig faktisk rimelig fint at sidde og diskutere lidt med, ikke? Fordi at man føler bare lige pludselig, at man så ligesom bliver udfordret på en måde, som man som regel ikke plejer at gøre, fordi at så var det faktisk folk på ens egen alder. Og så var det på et tidspunkt, hvor vi kom til at snakke om skak, og der havde vi jo så fået en øl og sådan noget der, fordi jeg startede så bare med lige ved at have en øl, fordi der var jo sådan også købt sodavand. Men det var så åbenbart så utroligt hyggeligt, ikke? Og jamen altså, jeg har svært ved at beslutte med ord faktisk, men så endte det faktisk med, at jeg sådan gik ned og hentede mit skakspil, og så tog vi alligevel et par timer, hvor vi lige satte og spillede noget skak, og det blev nogle interessante partier, når man så har drukket øl. Det kan blive nogle interessante partier, men det var altså utrolig hyggeligt. Altså det må jeg faktisk heller nok vide. Så i dag er jeg nok en lille smule træt, og er faktisk stadig rigtig glad for, at jeg rent faktisk valgte at gå det op i går. Fordi jeg tænkte, okay, det er jo heller ikke, jeg bor heller ikke lige længere væk, end jeg eventuelt kunne gå hjem, hvis det var sådan, at jeg eventuelt ikke lige følte mig tryg nok. Men altså det hele, det var bare hyggeligt at få starten af. Så det var simpelthen helt fantastisk. Så måske er jeg på rette vej, fordi først er det hende, jeg skriver med, som jeg snart skal mødes med. Og så begynder jeg at være sammen med min overbo. Det må jo være et tegn fra højere magter, hvis man ellers skulle prøve at sige det sådan. Fordi altså, jeg føler mig en smule mere glad nu. Altså dog skal jeg lige bundfælde sig, sådan så jeg lige helt forstår det selv. Fordi det, jeg synes nogle gange, at jeg kan føle som om, at tingene går lidt for stærkt. Men så igen, når man siger, no pain, no gain. Og han har måske sikkert været klog, han opfandt det ordsprog. Men i hvert fald, så vil jeg i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med. Og jeg håber på, at du så har set hele videoen. Så på gensyn i næste video. Hej!